Give me 5, Father. Give me 5. Yeah. Good. Give me 5. Give me 5. Give me 5. Give me 5, Give me Luca. 5. Give me 5, Luca. Give me 5. Dino. Give me 5. Kamera. Ah! Ej, I må ikke slå fjernsyn. Ej, I må ikke slå fjernsyn. Nu er det problem. Og så ser vi. Nej, jeg sad der før. Jeg har ikke sat med dig. Jeg har sat. Åh, der er første kamp her. Nej, jeg vil gerne se det der. Det her er Mitchell. Jeg er Buzz Lightyear. Jeg kommer med fred. Du er et stykke legetøj. Du er en sørgelig, mærkelig lille mand, hvor kun deres egne regler gælder. Kom an!